Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Vagabond. Her er vi færdig en super smart sneakers, holdt helt i det klassiske hvide look. Alt er hvidt, hvidt skind, hvide snørebånd, hvide plateausåler laver de gummi, som er lækre, bløde og fleksible at gå i. Indvendigt er der skindæksål, og så kan man altid imprænere den her sko med en god skinimprænering, og altid gøre den pæn igen med en hvidder. Har lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.